Hør nu her, patienten er døende. Vi kan ikke vente med at operere. Opererer I? Filmen hedder At kende sandheden. Skuespillerne Jens Albinus. Kliv. Men hænderne her er instruktørens egne. Niels Malmros foretog selv operationerne i filmen om sin far, der var neurokirurg i Aarhus i over 30 år. Og kør. Kør. Hvis jeg havde et liv mere, så ville jeg være læge det næste. Niels Malmros vokser op i Aarhus sammen med fire søskende, en hjemmegående mor og den højt respekterede neurokirurg og far, Richard Malmros. Min første drøm, det var at blive møbelarkitekt, fordi jeg var meget optaget af sådan moderne danske møbelarkitektur. Og jeg prøvede faktisk på at komme ind på arkitektskolen, dengang var der kun Charlottenborg i København, og kom ikke ind. Og alle mine kammerater, de var startet på at læse medicin, og jeg må da indrømme, jeg havde også et stærkt pres hjemmefra. Vi var fem søskende, og ingen af dem var blevet læger, og min far var jo neurokirurg, så jeg fik jo indtrykket af, at det eneste anstændige, man kunne være her i livet, det var at blive neurokirurg. Så den unge Niels begynder på medicinstudiet på Aarhus Universitet i 1964. En lovende lægekarriere er skudt i gang, men Malmros er på det tidspunkt stadig i tvivl om det er det rette valg. Her langs med åen, der har jeg så gået mange natlige, sentimentale ture. Men hvad tænkte du over, når du gik de der natlige ture? Nå, men jeg tænkte over livet og kærligheden, og hvad man nu gør, når man er forventningsfuld og 21 år. Jeg har brug for at drømme, ikke? Malmros bruger blandt andet Universitetsparken som åndehul fra de medicinstudier, som aldrig rigtig har interesseret ham. Det bliver de små oplevelser, der får Malmros' kunstneriske kreativitet til at spire. Jeg havde faktisk en lidt ubehagelig oplevelse her en gang, hvor det er som dagen, jeg går en tur, og det har jeg været tids på år, jeg skal ikke kunne sige, det var, fordi altså, der var svaler, der sådan fløj meget lavt hen over søen, og jeg når faktisk at tænke tanken, at det er sådan lige lovligt farligt, så lavt de går, ikke? Da en af svanerne faktisk rammer vandoverfladen, og pludselig hænger fast, og jo ikke kan rejse sig igen. Så det står der og basker, og vil jo ganske givet gå til bunds efter kort tid. Så kommer der en lille sød and hen til den, og simpelthen gok, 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 oven i hovedet på den, og så går den til bunds. Og om det var for afkortens lidelser, eller det var sådan naturen, at det er en svale skal ikke svømme rundt i vores sø. Jeg ved det ikke. Ligesom svalen ved Malmros godt, at han er havnet det forkerte sted bag universitetets gule mursten. Og interessen for film begynder at tage form. Men den virkelige drøm, det at blive filminstruktør, ligesom mit idol François Truffaut, altså den fandt selv jeg var helt urealistisk, og min far lagde ikke skjult på at slige sentimentale drømmerier, det var studieforstyrrende. Men her på Matematisk Institut begynder Malmros at komme i Aarhus Studenternes Filmklub. Hvad sker der? Det her er vores kontor ind. Det er pot. Nå, de flyttede derover, derfor. Okay. Ja. De er flyttet herover. Derfor. Og de har fået Dolby Stereo. Det går fremad. Qui c'est Jules? C'est moi. Et vous? Jim. Jim et Jules alors? Niels Malmros bruger stadig flere timer i filmklubben. Og det er denne franske sort-hvid film, Jules og Jim, der bliver vendepunktet for den unge medicinstuderende og inkarnerede filmelsker. Hvad var det med den film? Ja, så den forløste jo den der mærkelige blanding af forventning og resignation på samme tid. At du både kunne sidde og drømme om hvad, de store følelser, man skulle til at opleve, og samtidig næsten sidde med følelsen af, at man havde oplevet det. Altså den der mærkelige dobbelte følelse. Malmros var solgt, og nu kunne han ikke længere holde den spirende instruktør i maven tilbage. Ja, det her det er jo så, jeg vil næsten sige, det er templet, ikke? Altså det var her, jeg trådte mine barnes gro. Hvor jeg så alle de klassiske film her i filmklubben. Og du sad i bestyrelsen, så du var med til at bestemme, hvad folk skulle se? Ja, det var det gode. Det var det, man fik ud af at sidde i bestyrelsen. Det var, at man selv kunne sætte de film på, som man manglede. Ikke? Og jeg så jo helst, at vi spillede Jules og Jim ved eneste sæson. On a été vraiment heureux, tous les deux. Mais nous sommes heureux. Enfin, moi. Altså, havde jeg ikke været for den, så havde jeg ikke siddet her i dag. Nej, nu må Malmo selv opleve det at lave en film. Og hans far kan nu heller ikke længere ignorere, at sønnen har fået andre interesser. Men sådan en dag
Jeg sad nede i min studerkammer, jeg boede stadigvæk hjemme hos far og mor. Jeg havde min egen værelse nede i kælderen, en lejlighed nede i kælderen. Så kunne jeg høre min far komme ned af trappen og komme ind i mit værelse, og så sætter han denne her lille kuffert på bordet og siger, uglad, brugsanvisningen ligger i lommen. Og det var den neurokirurgiske afdelings 16 mm filmkamera, som min far brugte til at filme patienter med som dokumentation. Og med det kamera, der laver jeg faktisk min første spillefilm. Malmos fortsætter på medicinstudiet. Det er her, han skaffer pengene til at producere sin første film, En mærkelig kærlighed. Den får premiere i 68, selvfølgelig i Aarhus Studenternes Filmklub. I og med, at jeg var stud med, så kunne jeg altså skaffe mig en formue ved at sidde i nattevagt. Og det var der, var der jo ikke andre fag, hvor man kunne gøre det. Og tandlægerne, de var også med på ordningen, så de kunne også gøre det. Så der var nogen, der købte sig en Triumph Spitfire for de penge der. Ikke? Men jeg brugte den altså til at finansiere min første film for. Hela Sole. Du er fandme en bise. Hvad sagde du? Jeg sagde, du var en bise, og det mener. Så kan du sige det en gang til. Du kan godt få pappekassen. Du kan. Jeg havde problemer med den sidste endelige finansiering af den næste, Lars Ole 5.C. Så der fik jeg omkøbet et lån i filmklubben med veksler og det hele, som jeg selvfølgelig betalte tilbage igen, efter filmen gik i biografen. De er fandme nogle røvhuller, er de. De ser Hanse. Han tager på andre gode. Men så bitte fisk. Han er fandme den værste med alle sammen. Ja, han er skidelig, ja. Filmen er en personlig skildring af Niels Malmoses tidlige pubertetsår. Den bliver kaldt Et lille mirakel og modtager senere en Bodil som bedste danske film. Jeg kan huske, at da jeg havde fået min Bodil fra Lars Ole 5.C, der kom jeg hjem med flyveren, og så bussen stoppede jo deroppe, og så gik jeg igennem parken, og der satte jeg mig bænken et kort øjeblik og følte, at der var så alligevel et eller andet, der var lykkedes. Der var nok kun én bænk den nat, som jeg husker, eller aften, ikke, for jeg kom jo med flyveren. Og der var sne, kan jeg huske. Men har du været i tvivl nogensinde, om der var noget, der skulle lykkes for dig? Jamen, altid i tvivl. Altså, man er altid usikker på, om det nu fungerer. Usikkerheden på, om man nu har fået formuleret det, man gerne vil sige. Otte år efter instruerer Malmros succesfilm Kundskabens Træ. Instruktørens egne erindringer sælger hos publikum, men hans far er stadig ikke helt overbevist. Jeg tror nok, at min fars havde en forestilling om, at jeg lige skulle brænde den drøm af, og så kunne jeg så hellige mig det medicinske studium. Så det var nok lidt af en streg i regningen, at det blev så omfattende og voksede hele tiden. Det er jo virkelig en sentimental journey, fordi det er jo altså min barndoms skøjtebane, den nederste sø her i Universitetsparken. Ikke? Og jeg kan huske, når sådan råbet gik af isen bærer, ikke, så var alle var jo at gå over. Og det var her, man jo legalt lige pludselig kunne løbe med pigerne i hånden i fangelejen. Ikke? En scene, som jeg jo også har med i Kundskabens Træ. Malmos har i dag instrueret 10 film og har blandt andet vundet flere Bodil- og Robertpriser. Med den succes, du havde med filmen, hvorfor var det så nødvendigt at fortsætte studierne? Jo, men det er fordi, at når jeg var færdig med en film, så følte jeg faktisk, at det var det, nu har jeg ikke mere at fortælle. Og så kunne jeg så passende fortsætte med mine studier. Og så sker der jo det, at når man læser eksamen, så kommer man så måske ned i lag af ens underbevidsthed, som gør, at idéerne så dukker frem. Og så har der været en ny film efter et halvt års tid, og så har jeg så lavet den. Altså, det er meget sjældent, at jeg har lavet en film og godt vidste, at der var en film mere. Du har altid troet, det var den sidste? Jeg har altid troet, ja. Og jo sagt det så højt, så det næsten har stået i avisen hver gang. På trods af den store succes i filmbranchen, lykkedes det efter 22 års medicinstudier at blive færdig som læge. På samme tid er han i gang med at lave sin 6. film, Aarhus by Night. Det projekt udsætter Malmos imidlertid. Jeg følte, at jeg skulle her og nu ud og tage et vikariat. Fordi for det er et chok, første gang man er ude som læge.
Og hvis jeg ventede, så ville mine kundskaber lige komme så langt væk, så det ville virkelig ville blive et problem. Så jeg var ude og tage chokket. Jeg skulle altså også op på den neurokirurgiske afdeling og lære, som at sige, på min krop at føle, hvad det var, hvad neurokirurg, for at jeg kunne lave filmen At kende sandheden, som jo så handler om min far og Tore Træst-problematikken. Men altså, jeg har aldrig haft andet end vikariater. Så jeg har nået min slutstilling, vikar for reservelæge. Så, Jonas, nu skal vi have en god cigar. Ej, Leif, jeg er sikker på, Jonas han kan tåle det. Bliver han da syg, ikke? Pjat, det kan han da sagtens tåle. Malmos er altså først og fremmest filminstruktør. Kærestesover er fra 2009, og dermed hans seneste film. Nu er spørgsmålet så, er vikaren for reservelægen færdig med at fortælle historier? Og så lidt ild på. Det er jo så sket igen, at der er stadigvæk noget, som jeg faktisk noget ret vigtigt, jeg føler, jeg mangler at fortælle. Så det vil nok komme på et eller andet tidspunkt. Men det er så den sidste. Det passer ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på.